Hej allesammen, og hjertelig velkommen til den her video, og hjertelig velkommen tilbage. Vi er nu blevet færdige med den her runeopgave, fordi jeg tænkte, at det var jeg lidt nødt til, når det var sådan så kedeligt, som det nu end er. Så lad os se, hvad Alex har at sige. Tak for den imponerende ansøgning til Anna. Du har fået målt endnu en runesten. Dit arbejde har givet os alle gode resultater. Vi har selvfølgelig et billede på strømmen mellem Pandoria her. Den er enorm, faktisk så tæt på katastrofalen. De gode nyheder er det på grænsen af at lære nogle virkelig fortryllelser, vigtige fortryllelser. Du vil snart blive inviteret til at deltage i en særlig træningsprogram med den indre lyscirkel, og der er alle mulige ting, som du slet ikke ville kunne forestille dig. Indtil da, vær varsom og hold udkig og vent. Huh? Var det det? Oh my god, vi har fået en opgave! Jeg skal godt til at være sådan lidt, what? Arrangere et møde? Okay, så lad os komme hen til Svækker Vingård og snakke med Lisa! Sådan der. Lisa! Hej Anna, godt at se dig her. Linda kommer straks. Jeg tror ikke, det lykkes hende at arrangere et møde med fribordryderne. Men hun vil snakke med os. Alex bør også være her nu. Det er noget skræmmende, du havde om Darkhold efter dit seneste eventyr ved Darkhold hovedkvarter. Hvis de snart vil kunne bringe deres fjerde general hertil, er det ikke godt. Darkhold, men så sands plan er så onde og forfærdeligt. Det varsler ikke godt. Men vi er alle sammen meget bekymret for stakkels Justin, nu hvor Justin ikke længere har noget værdi for Darko. Er han virkelig i fare? Vi har desværre ikke lang tid, vi burde nok. Vent, er det ikke Linda derovre? Jo, Linda med til ord kommer ridende der. Jeg forstår ikke, hvorfor de alle sammen rider uden udstyr. Men lad dem om. Nå, okay, hun rider med udstyr. Lad os se i gang her. Har Linda, vi har ventet på dig. Alex, jeg har ikke endnu, men det er ikke noget, men er det ikke nu mødet skulle være, hvad der er sket? Hej, godt I begge er her. Vi må snakke sammen. Hvordan går det hos Frib? Hvad er der sket? Vi kan ikke arrangere et møde med Frib og de andre lige nu. Frib er helt vild og fuldstændig opslugt af universets magi, magiske virke, eller noget i den stil. Men vi skal skynde os at redde både Anne og Justin. Vi skal handle nu. Anne, som vi allerede mistænker for hvad fængsel i Madoria har bestemt, men det er længe nok. Men for at redde hende, er vi nødt til at gøre det efter aftalen med Frib. Selvfølgelig kan vi ikke gå ind i en Pandoria alene, uden hjælp og støtte fra druiderne. Hvad vi imidlertid kan gøre, er at redde Justin fra sin mulige berøvelige skæbne. Selvom han ikke er vores bedste ven. Jeg håber, vi ikke kommer for sent. Der er stadig tid, Lisa. Det nytter ikke bebejde sig selv, men jeg mener virkelig også, at tiden er kommet, hvor vi skal tage sagen i egen hånd og prøve at redde Justin, hvad enten han vil eller ej. Om ikke andet, så forstærkes Thomas Smålands skyld. Nemlig lad os tage hen og redde ham. Vi har ingen tid at spille. Anne har alligevel ventet så længe. En dag eller to gør ikke ret stor forskel, men Anne vil være nummer to på vores liste. Så er vi enige, lad os tage afsted så hurtigt som muligt. Så snart Alex dukker op. Nu hvor jeg alligevel venter på Alex, jeg skal fortælle dig noget mærkeligt. Hvad er der? Som I ved, månecirklens kraftes ser jeg nogle syn. Åh, der kommer noget frem nu. De er ofte svære at tolke, men denne gang var det noget, der føltes vigtigt og tydeligt. Jeg vil ikke gøre dig urolig, men jeg tror, vi står over for et eventyr, som havde forvarsel om et fremtidssyn. Men jeg forstår ikke, måske du gør, Anna. Et syn? Forklar om hvad? Det er om dig, Anna, og din hest. Den første hest, du havde, Jovik, din kuglestar. Jeg forstod ikke helt, hvad synet viste mig, men det var virkelig mærkeligt. Jeg forsøgte at forstå det, men det var mest foruroligende. Hvad så du i synet, Linda? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Det var som om, du, Anna, ikke havde din hest kuglestar med dig på eventyr, vi er på nu. Som om du er på en eller anden mærkelig måde skulle opleve verdens ende. Eller for at være mere præcis, Anna, du faldt ud over en kant af verden. Verdens ende? Du begynder at lyde som Frib, Linda. Ved du godt det? Tro mig, Lisa. Verdens ende, eller ja, mere som faldt ud over kanten af verden. Kanten af verden. Synet var tøvet og mørkt og skræmmende. Alt var. Og i hvert fald så sad du til at være der på Darkhold olieringen. Jeg er ikke meget klogere, men det er helt klart bevis. Bedst, hvis du, Anna, er sikker på, at du har din hest kuglestar med dig, når vi udfører vores planlagtnings redningsmission. Måske kan vi redde dig fra din forudsagte død, okay? Okay, så vi skal have kuglestar med os. Bare et syn, eller ej. Desværre har Lindas syn været sande. Jeg ved ikke noget om, nogen af ønskerne er risikeret at finde ud af, hvad der ellers kunne ske. Så er vi enige på det punkt, hvor Alex... Men hvor Alex... Ja, det ved jeg ikke. Jamen, så redder vi bare Justin nu og bagefter Anne, uanset hvad der sker. Uanset om fribedrøderen har tid til at planlægge det sammen med os. Men Alex burde også være her. Har nogen hørt noget?
sværere. Vi kan lægge planer, indtil hun kommer. Anna, kan du spørge din ven Roren i Kavæs Fiskelandsby, om han kan sejle os, også via ud til Dark Horse hovedkvarter? Vi mødes her senere, så vil Alex også være kommet. Super, lad os komme derhen og se, om han vil hjælpe os. Lad os se en gang her. Okay, hvad har du at sige? Hej Anna, du vil have, at jeg skal tage firma i min båd. Sagen er, at min lille båd knap nok kan have plads til bare en enkelt hest. Derudover er det svært at sejle på disse farvande på dette tid over. Jeg vil altid gerne hjælpe dig, men fire personer og deres heste er simpelthen for meget med mig og min lille båd. Jeg beklager, Anna. Nej. Lad os se. Kaptajn Brugs? Jo, han kan bestemt hjælpe jer. Men jeg ved ikke, desværre ikke, hvor kaptajn er i øjeblikket. Jeg tror ikke, at han selv vil stikke til søs i dette vejr. Eller også at lige, hvad han har gjort. Det er min spørg rundt blandt sømændene ved havn her i byen. Måske ved de, hvor kaptajn er henne. Jeg tænker, vi skal spørge hans roman, eller hvad han hedder først. Ham der næstmand. Kaptajn Brugs? Nej, ham kender jeg ikke. Han er ikke din kaptajn. Lad os se. Jeg har ikke set ham i et stykke tid. Nå, okay, man kan slet ikke spørge ham mand op. Oh, hallo? Jeg havde da ikke et farligt styrt. Lad os se. Er den gamle mand ikke ubehaget til trods af det ustabile vejr? Er der nogen, der kan hjælpe mig? I have to find him. Hvis jeg kender ham ret godt, så er den gamle mand sikkert ude og trodse vejrguderne. Vadrinsvis må vargudderne være med ham. Jeg er bange for, at han er derude, men nu leder jeg altså lige herover, fordi... Kaptajn Brugs? Jo, jeg kan fortælle, hvor han er. Yes! Kaptajn Brugs tog afsted for et par dage siden for at transportere heste, der var blevet efterladt på hestøen. Hesten skulle sejles ud til forskellige salde rundt omkring på Jovik, men det dårlige vejr har sænket ham. Du leder efter nogen, der vil sejle dig dine venner ud til Dark Horse bordplatform? Nej. Jeg tror helt ærligt ikke, I finder nogen. Hvad er uforudsigeligt i farvand på dette årstid? Kun en hårdfør pram eller tankskib kan klare de bølger. Det er der kun kaptajn Brugs, der er uansvarlig nok til at rejse ud under disse vilkår. Men spørg de andre sømænd, måske er der en, der er lige så dumdristisk kaptajn. Måske er der lige en lige så dumdristisk kaptajn blandt dem, men jeg tvivler nu på det. Du er velkommen til at spørge de andre. Er der nogen her, der vil sejle mig? Hallo? Du kan grin. Jeg vil aldrig frivilligt tage ud det vejr, ikke på det der tid af året. Men jeg har brug for et lift, altså. Helt ærligt. Hvad sagde du? Nej, min gode ven. Jeg vil desværre ikke risikere hverken mit eller andres liv på sådan en tur. Helt ærligt. Ikke fair. Nå. Er der ikke nogen her, der vil sejle mig? Please. Please. Kom nu. Haha, spørg dig mig, om jeg vil tage dig med ud på bordplatformen, som jeg havde en stor pram eller sådan noget. Haha. Men det har jeg altså ikke. Nej, min lille landkrabbe selv ikke. Jeg drager ud til søs på denne årstid. Dark Horse pramme er det eneste båd, der sejler det ud året rundt. Men de vil næppe give jer et lift. Nej, du og dine venner må hellere blive her på landjorden, hvor I hører til. I hvert fald indtil vejret skifter. Beklager. Fortæl dine venner, at dette projekt er helt umuligt på dette årstid. Der er ingen, der vil stå til søs. Nå. Okay. Nå, men så lad os tage hen til Lisa og det. Halløj. Hvad er der ingen, der vil tage ud til Darkhaw? Usikre vejrforhold til søs på dette årstid. Det er dog det værste. Vi skal ud nu, det er bare så typisk. Hvordan skal vi komme ud til Darkhaw? Kaptajn Brugs til søs. Der er ikke andre sømænd, der vil ud, og vi kan ikke vente. Og hvor er Alex egentlig? Jeg begynder at blive utålmodig. Lisa, har du sms'et Alex? Vi skal have en ny plan for at komme til Dark Horse hovedkvarter. Men hvad sagde den tømmeren, Dark Horse prammen sejler året rundt? Hvorfor prøver vi ikke at låne en Dark Horse pram ned på Morlandkysten for at komme til Ulleriget? Ja, det lyder som en god idé. Det kan ikke være så svært at sjæle både fra de dumme Dark Horse håndlanger, vel? Lad os ride ned til stranden og se os omkring. Men vi skal have Alex med os til det. Hvor er hun? Jeg har sms'et hende adskillige gange. Vi må kigge efter hende. Alex kan være i Valdel. Men hun kan lige så godt være på observatoriumspunkt 42. Eller var hun taget hen til Marley Skov for at lære sin mor at ride i dag. Vi har tre muligheder. Vi skal finde Alex hurtigst muligt. Der er ingen tid at spille. Hun er vores elskede,
Hun elsker vores plan om at stjæle en pram. Ja, det er hun nødt til, når hun ikke har svaret på min sms eller stille os. Jeg vil ride over til Vælge og tjekke, om hun er der, men studielinde rider over til observatorpunkt 42. Ana, du kan ride over til Marlia og se, om Alex er der. Husk, hvem der finder hende først, skal lade de andre vide det. Lad os mødes nede ved Morlandstranden ved prammen, når vi har fundet Alex. Glemrende, vi ses snart på Morlandstranden. Vi ses! Okay, jeg vil tage ned til Marlia og se, om vi kan finde hende der. Jeg vil gætte på, at det er os, der finder hende, når vi skal lede efter hende. Det kan også være, at de har eller lidt twist, så vi ikke kommer til at skulle finde hende. Men lad os prøve at ned til Marlia og se, om hun er der. Oh my god, vi nærmer os level 19. Hey, Alex er her. Halløj, halløj. Hej Ana, er det ikke utroligt, at jeg fik overtaget min kæremor til at prøve at ride igen? Se derovre. Halløj mor, det ser godt ud. Husk nu benene. Kortere tøjler mor, kortere tøjler ret ryggen. Er det hende? Min mor har ikke reddet. Nå, det er hende. Min mor har ikke reddet til, hun var lille. Jeg er så meget stolt over, at hun lyttede til mig og kom op på hesten igen. Jeg håber, hun kan tage ud og ride. Jeg håber, hun og jeg kan tage ud og ride sammen og have det sjovt. Jeg tror, at mor har brug for noget positivt at fokusere på sit liv. For resten, hvad laver du egentlig herinde? Selvfølgelig. Jeg havde helt glemt, at jeg skulle mødes med jer i dag. Redde Justin jo, hvorfor ikke? Og der var et møde med Frip, og der er ikke blevet til noget. Det undrer mig ikke. Frip går mere og mere i sine egne tanker, det bekymrer mig lidt. Og nu skal vi bare kapere en kamper. Haha, hvor skægt. Jeg har godt nok hørt, at Dark har forstærket sikkerheden nede ved stranden, men nu får vi at se. Ana, jeg kommer til Morlandstrand for at hjælpe mig med et par minutter, men jeg skal lige være færdig sammen med min mor her. Jeg skriver til Lisa lidt og forklarer situationen med det samme. Ups, jeg har vist overtaget en hel masse beskeder. Rydder du i forvejen og siger, jeg kommer. Vi ses. Okay, lad os komme derned. Vi ses derhenne. Så er vi her. Der er du. Vi var ved at blive bekymret for, at der var sket noget, og vi fik Alex besked for noget tid siden. Men mens vi ventede, gennemgik Lisa og jeg planen. Det lader til, at sikkerheden er blevet forstærket her, og der er flere vagter end før. Det bliver måske ikke så nemt, som vi har tænkt. Der er mange vagter nu. Mens vi venter på, Alex bliver færdig med sin mor i rideteam, kan vi undersøge terrænet sådan rent praktisk, hvordan sjæler man så et pram. Lad os udspunde dem først, Ana. Linda, hvis du bliver her og venter på Alex, så rider Ana og jeg ned langs hver vores side af stranden og undersøger området. Jeg tror ikke, de lægger mærke til to piger, der rider på stranden. Men vi må ikke være for nysgerrige. Vi må ikke se for nysgerrige ud eller komme for tæt på. Okay. Du rider derned, jeg rider et eller andet sted hen. Ja. Okay. Okay, det er spændende det her. Jeg håber, vi skal redde Justin i dag. Nu er der endelig noget spændende, der sker igen. Så det er mega fedt. Vi er udspændende på stranden. Du. Kan vi ikke bare hoppe ind og så skubbe dem ned i vand og så køre? Eller sejle? Lad os se. Okay. Det ligner ikke umiddelbart, at vi kan gøre noget her. De står rigtigt og haha. Okay, når Alex er her, perfekt. Så er vi fire samlet. Nu hvor Alex er kommet, er vi klar til at fortsætte. Hvordan gik det for dig, Anna? Fandt du noget, vi kunne bruge? Det lader til, at alle præmmerne er rimelig godt bevogtet. Ja, det er ikke så godt. Det ser svært ud, end vi troede. Dark Horse til stedværelse er helt overvældende, og der er masser af aktivitet på stranden. Der er alt for mange vagter dernede. Selv hvis vi kunne stjæle en pram, ville jeg ikke ane, hvordan man skulle starte den. Jeg tror måske, vi skal tænke lidt mere over. Tror I ikke? Lad os takle et problem ad gangen. Vi kan ikke bare galopere hen til pram og tage den, fordi vi kan alligevel ikke starte den. I hvert fald burde vi ikke se det at starte pram som et kæmpe problem. Hvis det lykkes os, kan man ombord, lover jeg, at jeg kan kortslutte den. Jeg skal måske bare have lidt tid, men nej, vi kan ikke bare storme pram og tro, at vi kan sejle afsted bare sådan. Men hvordan sniger vi os ubemærket ombord? Hvis vi bare kunne snyde dem på en eller anden måde, ved at være i forklædning eller sådan noget. Her har jeg godt lidt, hvordan du tænker, men jeg tror ikke, at de er så dumme, at de vil lade sig narre af, at vi havde mørke briller eller grønne frakker på. Jeg har en idé. Fru Holtzworth, der bor i den røde hytte herovre, er vores løsning. Hvad mener du lige, Linda? Jeg lavede engang en bog af fru Holtzworth, som handlede om transformation af metafor. Metamorfose. Bogen handlede om, hvordan man kan transformere sig selv til en anden med en slags elixir. Den magiske forklædning er nem at gennemskue for dem, der er virkelig skarpe, kan jeg huske. Men i dette tilfælde kunne det virkelig fungere.
Er det hele taget muligt? Det er værd at prøve. Fru Hotur bor lige her. Lad os spørge hende, hvis vi heldige, kunne hun faktisk være i stand til at hjælpe os med en elixir, som gør os stærkere hos håndlanger. Effektiv nok til, vi kan snige os ombord på deres pram. God idé. Okay, hvis det her virker, at vi rent faktisk kan forvandle os til Dark Horse arbejder, så burde det ikke være svært at komme bord og overtage prammen. Og så skal vi ud og hente Justin. Kom der ingen til at spille til fru Hotures hus. Den er kommet sidst af et rådent æble. Ej. Hallo, jeg kommer selvfølgelig sidst, mand. Ikke før. Okay, lad os komme derhen. Lad os se. God aften, mine kære. Hvad laver I alle sammen her, og hvorfor har I så travlt? Du husker godt, Linda, at det er længe siden, du lånte bogen og læste den, kan jeg huske. Men for at svare på de spørgsmål, så jo, der findes gerne en måde at forklæde sig selv ved at hjælpe en magisk forvandling. Vær opmærksom. Din plan er en måde, men kunne fungere. Metamorfose, transformationen, er dog ret ustabil. Desværre er den magi let at gennemskue, hvis man er på udkig efter den. Derover kan effekten ikke vare ret længe. Ligesom du tror, du tror jeg, at disse fyre, der arbejder for Darko dernede på stranden, alligevel er ret nemmere at narre. Der er en masse, der skal forberedes, og jeg mangler nogle enkelte ingredienser, jeg er bange for, at det vil tage noget tid, Pia. Selvfølgelig for holdture. Vi kan hjælpe dig med at forberede, hvad du har brug for hjælp til. Vi kan hente de ting, du mangler. Tusind tak, Linda. Jeg mangler tre ingredienser. Den første istisler fra den frosne del af dinosaurdalen. Den anden en sumpsvarm fra heksekældsumpen med lygtesmands lysskær. Den tredje ingrediens er en alge, der findes på Southhusstenes strand. De steder ligger langt fra hinanden. Hvad med om vi deler op? Så kan vi samle ingredienser hurtigere. Hjælp, lad os gøre det. Jeg kan blive her og hjælpe Hoshua med forberedelserne. Jeg kan ride til Fort Pinter og tage færgen til Southwood og få fat i alien. Fedt Tin Chang og jeg er helt ældvildende om en skjult dinosaurdal og lede efter istisler. Avik Tin Chang. Stroen Anna, vil du ride op til hekse, som i Golden Hills-dalen og hente sømmesvampen? Vi ses senere så. Åh, hvorfor skal vi op til Pi? Okay, bare vi ikke falder i og bliver sådan en zombie, det vil nok ikke være. Hvad særlig godt. Okay, hvad har du at sige, Linda? Nu ved vi, hvad vi skal bruge at gå i gang med at finde det. Lisa og Alex er allerede på vej. Fru Holtzberg, hvordan kan jeg hjælpe dig? Jeg hjælper fru Holtzberg med forberedelsen for at spare tid. Men du må ride til Golden Hills-sagen og heksesømpsvammen for at skaffe sømvandet med lygtemandens spejlbillede i. Pas på ikke at falde i, når du indsamler sømvandet, og vigtigst af alt, så kom I ikke i kontakt med selve lygtemanden. De elsker at lokke besøgende ud i det dødelige sømvand. Du må ikke lade den arme. Du burde ikke være så at finde spejlbilleder af de lygtemænd i sort vand. Du skal bare finde et sted med den rette vinkel mod lysende lygtemænd. Her til denne glasflaske og fyld den med sømvandet. Vi ses, når du kommer tilbage. Ja, tak. Jeg tror, vi kommer level af det her. Lad os komme derhen. Så er vi her. Lad os se. Du er nået til heksesømskældsumpen. Vær hellere forsigtig. Fra Hotur skal bruge sømvandet fra heksekældsumpen. Fyld flasken der, hvor lyset fra lygtemanden bliver genspejlet. Brug flasken, som du selv tog med dig. Oh my god, vi kommer med level 19, venner. Oh my god. Okay, det kommer frem, men oh my god, vi kommer med level 19. Ej, yay. Det var fint. Okay, lad os se, om vi kan fange. Nej, vi må ikke falde i fandet. Jeg skal ikke dø i dag. Det er fordi, du uhømmer sømvand med kuldesar og trækker dig op på land igen. Godt. Jeg glemmer helt simpelthen røde kuglestar. Men jeg tænkte, det var heller en god idé, at vi skulle ride ham med det her afsnit, fordi det er lang tid. Men det virker også, at vi skal ride ham, når vi skal til op at fange de der mennesker der. Nå, eller op til Dark Horse, så ja. Nå, men nu vil jeg lige smutte ned til fra Holtur igen, og så ses vi dernede. Og vi er kommet ind i valetten. Yeah! Så er vi her. Tak, min kære. Sikke fine drukker. De andre er her allerede, så vi har ventet på dig. Mens jeg står og simrer gryden, så har jeg noget at fortælle jer. For jeg har noget jeg har noget specielt til at høre godt efter. Oh my god, hest. Jeg har dusin søvnbomber, som I får brug for. Måske har du hørt om søvnbomber, som mange hekse og troldkvinder bruger. De har nogle af samme slags. Du kaster glasflasken mod dem, som du vil have til at falde i søvn. Ah, det er perfekt. Den får vi brug for, når vi kommer til for at befri Justin. Vi aner ikke, hvad der kommer til at ske for os.
De var meget nyttige. Netop brug dem forsigtigt, og kun hvis det er nødstilfælde. Hvis du er nødt til det. Behold dem så længe du kan. Du ved aldrig, hvornår du virkelig får brug for dem. Ja, og hvis vores forklædning. Hvis vores forklædning ikke virker, så har vi en plan B med disse søvnbomber. Ja, det føles mere sikkert, at I har dem, og at vide, at I kan forsvare jer ordentligt, hvis I får brug for dem. Så kan I sove roligt om natten. Imens kan jeg bære alle søvnbomberne. Okay. Okay, hvad skal du lige sige? Tag dem ikke, stod ikke ind i noget. Hvis en af flaskerne går i stykker, så falder alle det her søvn lige med det samme. Det kan faktisk være ret farligt. Hvad venter jeg, siger hesten nu? Jeg tror, det er tid til smagprøvning. Jeg tror, at alting er klar nu. Stig, er jeg testet at træde nærmere? Det er lidt svært at få det har gjort så hurtigt. Men I ved, men ved I hvad, venner? Takket være Linda her, så behøver vi ikke vente til i morgen. Alt er klar, men drikken smager ikke særlig godt. Forsigtigt nu, tag en lille styrk, så kan du se, om det virker. Husk at fokusere på den person, som du vil være, når du drikker det. Så kommer du ud som den person. Tusind tak for whole tour. Lad os se, om det her virker. Husk kun en lille styrk og fokusere sig på Dark Horse håndlangere. Okay, tæller vi til 3. 1. 2, 3, nu får vi at se. Lad os se. Vi drikker det, og lad os se. Linda, du ser godt ud. Hvor blev hun Justin? Alex? Haha, men Alex? Nej, undskyld, jeg kom til at tænke på Justin, fordi vi skulle redde ham. Det var ikke meningen, haha, jeg prøver igen. Okay, meget bedre. Super. Sådan, prøven er afsluttet. Perfekt. Det fungerede virkelig godt. Næste gang vil jeg være mere forsigtig, at jeg virkelig fokuserer på den rigtige øve. Det går nok. Lad os se. Nå, er vi klar til at komme ud på motion? Det tror jeg vist nok lige vi er. Nå, tusind tak for din hjælp fra Holdsworth, og ekstra mange tak for sovebomberne. Nu skal vi virkelig afsted. Anna, Lisa og Alex, nu rider vi ned til Morlandstranden. Lad os stjæle en pram. Yes! Endelig! Woohoo! Lad os komme afsted. Og vi kommer før dem. Haha! Ses! Losers! Okay, og vi har Coolstar med os, så det er godt. Oh, shit. Du blev fanget, og du er nu i hænderne på Dark Core. Det er vel ikke godt, er det? Nå, okay. Vi skal bare vente her på dem. De har gjort en plads klar til mig. Hvor sæt. Jeg vil godt have en hest, som de har. Det er bare sådan sejt. Okay, alle sammen, så er det nu. De er alle sammen. Okay, jeg siger hesten. Forkert, fail. Okay. Planen er, at Ana og Lisa går over til vagterne og højlydt forklarer, at de har fået ordre fra højst kommando om at transportere 4 heste ud til hovedkvarteret. Mens de snakker, går Alex og jeg ombord på prammen med vores heste og forsøger at starte programmets motor. Når I er færdige med at tale med vagten, kommer I ombord med jeres heste, okay? Er alle klar? Vi har fået kun én chance til det her. Husk på, at vi skal fokusere på den rigtige person nu. Jeg er klar. Godt, jeg tæller til 1, 2, 3, drik. Okay, kom så. Okay. drik. Okay. Vi bliver til Dark Core menneskerne. Kommer vi til at gå rundt som Dark Core menneskerne? Det kunne være mega sejt, hvis vi gjorde det. Eller er det bare... det bliver bare, det bliver en video, vi får. Nederen. Jeg håber, vi skal gå rundt, som at bare være sådan rigtig seje og have det sjovt med det og så videre. Lad os se. Stop. Hvem er du? Hvad vil du? Hvad er transport heste? Kan vi lade den der medarbejder, hashtag 137 her, jeg kommer med en ny ordre. Okay, det er slet ikke mistænkt, at han løber. Overhovedet ikke. Kom så. Hvad er en ny ordre? Hvad for en ny ordre? Hashtag 73 har sendt os også for at transportere heste. Sådan der. Okay, og så kommer Linda. Hvorfor løber de? Det er så mærkeligt. Men okay. Er der andet, du vil vide, Marker? En pram til transport heste. Jeg tjekker lige papirerne. Og pip med det. Det kan ikke være vigtigt. Måske har du de forkerte papirer. Det er ikke de heste, du leder efter. Måske har de forkerte papirer, tænker jeg. Nej. Du er blevet set. Hvad skal vi gøre nu? Okay, hvad sker der? Hallo? Men de er jo derinde.
Var det meningen, det her skulle ske? Okay, det var meningen. Lad os se her. Sådan, godt ramt, Lisa. Det var selvfølgelig, vi har brug for et par sovegrupper. De virker tydeligvis. Okay, vi kommer lige op på hesten. Så er vi klar til at tage afsted. Kom så. Pas på, der kommer flere vagter løbende over for stranden. Vi må beskytte båden herfra. Vi kan ikke komme ombord lige nu. Ane her tager en masse sovebomber og hjælper med at holde vagterne fra skibet. Vi kan med at få programmet startet. Jeg ordner det snart. Hold ud. Hold vagterne væk fra os. Lisa, Ane, pas på. Der kommer en masse vagter langs stranden. Hold den væk fra prammen. Kast sovebomberne efter vagterne, før de når prammen. Kast bomberne ved at holde pilen over vagten og på venteklikmusen. Okay, så jeg skal bare klikke på dem. 3, 2, 1. Bum. Der kommer en vagt. Okay. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved ham der. Vagter kommer. Bum. Haha. Der kommer også en vagt der. Bum. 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 Det er så, at man ikke kan tage ham derovre. Linda, jeg prøver for at briste prammen startet. Vi har brug for meget tid. Kan du beskytte os mod den stykke tid? Selvfølgelig, men skynd jer. Der kommer flere og flere af dem. Hold ud, vi arbejder så hurtigt vi kan. Alex, er der benzinledning? Måske skal du bruge en skruenøgle. Okay, vi passer på. Bum. Du skal ikke prøve på noget. Okay, er der flere? Kommer en der, og der kommer en. Der. Oh my god, ham ramte jeg ikke. Sådan, vi fik startet motoren. Kom alle sammen. Godt klaret, Alex. Ane og Lisa, vi fik startet båden. Kom ombord. Det kan vi ikke. Der er for mange af dem. Vi klarer det ikke, medmindre disse vagter kommer ombord også. Tag afsted nu, og så prøv at forhindre mig at følge efter. Tag i havnen i forhold til Pinta. Vi ses. Det her er sværere, end jeg troede. Jeg ville, okay, vi ses, vi får Pinta havn. Oh my god. Hvad skal vi så gøre? Hallo? Vi kan ikke bare efterlade så døden. Okay, lad os se. Smut, ja, i, ja, hallo. Okay, jeg har ikke lyst til at se så meget, at den sejler. Altså, det er fint. Tak. Tak. Okay, vi kan så lige på bum efter dem. Bum. Bum. Okay. Bum. Don't try. Okay. Bum. Bum. Sådan der. De fik startet prammen, men nu er vi blevet efterladt her, vi har ikke nogen sovebomber tilbage. Det er ikke godt det her, der er ikke flere bomber, men flere og flere vagter. Vi må flygte, kom så ind, og vi må ryste dem af os. Vi rider i forskellige retninger, drej mod højre deroppe, okay? Vi ses, vi får Pinsehavn. Okay, vi er klar. Jeg ville ønske, at jeg fik XP til vores test, men altså, det er fint nok. Eller, det er det faktisk ikke. Kom så, lad os ride afsted. Vi skal til højre. Så det giver god mening, at det er den her vej, og hun rider op der, ikke? Okay. Okay, pas på heste. Vi skal forbi. Ah, eller mennesker i heste. Vi skal forbi. Det var fordi, at der var nogle heste, så jeg rykker heste. Nå, godt. Okay, vi er på vej til Fort Pinta havn. Så det er jo godt. Det er da meget spændende opgave. Og vi kommer det med 19. Det er mega fedt. Hvorfor holder hans traktor der? What? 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 Nå, vi rider bare. Ja. Det er helt sjovt, at de har ændret terrænet her. Også ved Ponychamp. Altså sådan, der er sådan mærkelige bakker nu, og sådan, det er helt mærkeligt. Åh, der holder også biler der. Fantastisk. Hvorfor er I lige styrtet sammen? Hvis jeg må spørge om det. Nå, det må I selv passe. Prøv at se, den her bakke er forsvundet. Det er sådan mega irriterende. Så til Ponychamp, så kan man ikke søge på den her bakke længere. Det er lidt noget, men altså. Sådan det. Nej, what a beautiful horse you have you. You got, you had, I don't know. Okay, fail. Nå. Vi er der jo næsten. Okay, vi er der næsten, håber jeg. Gav videre, om vi snart noget Lisa. Altså, håber ikke, der er sket hende noget. Det ville ikke være så godt. Men lad os se en gang. Vi er der lige om lidt. Gudskelov. Så kan vi endelig komme afsted. Og komme hen og redde Justin. Jeg håber i hvert fald, det bliver i dag. Det tror jeg, det gør. Jeg tror, det bliver en rigtig lang opgave, det her. I så tvivler på, at det vil blive en lang opgave til at starte med. Men den er med at blive en lang opgave. Hov. Ej. Nej. Oh my god. Come on. Thank you. Sådan der. Så. Nej. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke springe ned? Tak skal du have. Det skete bare ikke lige. Nej. Oh my god. Okay. Jeg får lige reddet det løb, og så ses vi, når jeg er derovre. Seriøst, jeg failer igen. Okay, nu tager jeg mig sammen. Ej, hvor er det altså spændende, når jeg failede der. Hold nu op, mand. Ah.
Nej, jeg døde ikke. Oh my fucking god, man. Hvorfor døde jeg ikke det der fald? Nej, hvor er det... Okay, jeg tager det igen. Det er fint, det er fint, altså. Det er helt fint. Okay, nu er vi her næsten. Så lad os se, om vi kan klare det den her gang. Ellers så er det måske lidt sørgeligt, at jeg skal tage den om for fjerde gang. Men altså, tredje gang, det er jo lykkens gang, som jeg siger. Så lad os se, om vi kan klare det denne her gang. Det virker umiddelbart til, at vi godt kan klare det. Så det er, det er jo godt. Sådan der. Det klarede vi nemt. Hej Lisa. Lad os se. Pyha, det ser ud til, at vi er rustet med æres. Det er jo virkelig tæt på. Men hvor er det irriterende, at vi måtte bruge alle søvnbomberne. Eller sovebomberne. Det var heldigt, at vi fik rustet alle darkhop-vagterne af os. Linda har sendt en besked. De er på jagt efter en anden pram, og de må tage omveje, så de kan komme, så de når ikke komme frem før i morgen tidlig. Vi kan desværre ikke gøre meget mere, før Linda og Lisa samler os op i morgen. Så nu er vi nødt til at undgå alle darkhops håndlanger og vente til i morgen. Hold lav profil. Lav ikke nogen darkhops-vagter se dig. Sørg for, at vi vil gøre det i morgen, for vi intet hvil, før Justin er blevet reddet, og vi alle er kommet sikkert tilbage. Oh my god. Spændende, spændende. Nå, nu tænker jeg, at jeg vil smide ned til Morlin, og så vil jeg fiske, og så ses vi, når jeg er der nede. Så er vi her. Lad os se, hvor meget vi skal fiske her. Okay, vi skal samle orme, og vi skal fiske her. Vi ser, der sang floden, så vi skal til Vældel. Nej, det var ikke Vældel. Fail. Nå. Men jeg vil starte, jeg skulle faktisk holde lærerprofil ved Dark Core, men altså, nu viser vi os da bare frem, altså, det er jo også super at gøre, ikke? Jo. Hej Dark Core, I ved ikke, hvem jeg er, men, eller I ved godt, hvem jeg er, men I er så blinde, at I ikke ser mig. Prøv at se. Ha. Ja, tænker jeg nok. Okay, stop Ena. Okay, jeg synes, det bliver en vane, hver gang jeg gør et eller andet dumt, så siger jeg godt Ena. Og det har jeg begyndt at sige, at skolen, det er forfærdeligt. Så siger jeg sådan, oh my god Ena, og jeg er bare sådan lidt, oh my god Anna. Jeg når sådan lige at rette den ud, men hold da op. Det er ikke så godt. Nå, hov. Ej, vi blev fanget af Dark Core. Jeg vidste, vi skulle holde os væk fra dem. Nå, er båden her nu? Nå. Nå, nu tænker jeg, at jeg vil tage op til Silversongfloden, og så ses vi, når jeg er deroppe. Så er vi her, så er vi klar til fiske. Vi må kun fail to gange, fordi ja, som vi altid gør, så må vi kun fail... så må vi kun fail to gange, ellers så filmer jeg, eller så filmer jeg ikke resten. Så lad os se, hvor meget vi kan fange på video i dag. Om vi kan fange alle fem, eller om vi er dårlige og kun kan fange en på video. Eller faktisk slet ikke nogen. Det havde nok ikke været så godt, fordi så er jeg ikke legendefiskeren. Jeg har glemt at tage mit fisketøj på. Okay, jeg kan så ikke fiske uden det. Og jeg glemte... Oh my god. Altså, til Camp Vest Fiskelandsby, så kan jeg endelig købe min sko. Oh my god. Yay. Så bliver vi mega gode til fisk. Jeg siger det bare. Kom nu fisk, og der kom den, yes. Det var fordi vi lige nåede til fisketøj på, at vi nåede fisk. Jeg tror vi havde været mere fancy, hvis vi havde noget for skoene på, fordi de der lædersko, de passede sig ikke lige helt ind i mit fiskeoutfit. Men altså, det er fint nok. Det kunne have været værre. Og så mangler vi kun jakken, så det er godt. Men kom over, og bum. Yes, sådan det er. Kom så, okay, og bum. Nej, okay, vi har failet en gang nu. Jeg synes, den tager meget lang tid om at sådan... Okay, wow, godt. Nå, jeg vil lige fange resten, og så vil jeg vende tilbage, når jeg har fanget dem. Der kommer en der. Og bum. Hey, vi fik fanget fisken, så lad os komme tilbage til ham manden i Morland. Så er vi her. Bum. Og ja, wow. Og lad os se, hvor langt vi er for at blive færdige. Se. Oh my god, vi kunne faktisk nok ikke blive færdige i dag, men vi bliver færdige i morgen nok. Men vi har råd til skoene, yay! Sådan der. Okay, så vi skal have fanget, okay, 45 plus 75, skulle jeg have sagt. Det er jo så, det er jo 150. Og, oh my god, vi kunne faktisk godt blive færdige i dag, hvis jeg regner rigtigt. Oh my god, vi kan være færdige i dag. Oh my god, yay, det kunne være mega fedt, hvis vi blev færdige. Oh my god, oh. Jo, vi bliver færdige, jeg skulle lige regne ud. Nå, jeg tænker lige, jeg vil smutte derned til Jaspers skov, og så mødes vi, når jeg er derovre. Yay, jeg bliver færdig. Og jeg bliver godt nok ikke helt færdig, jeg får endnu en, men altså, jeg bliver færdig lidt henad. Så ja, yay. Så er vi her. Lad os se, hvor mange fisk vi kan fange. Vi bliver endelig færdige, yay. Det bliver mega fedt at blive færdig, så er det bare sådan lidt...
Eller vi skal selvfølgelig fiske lidt mere, men altså, vi bliver jo stadig færdige, altså. Det er jo fedt. Og der kommer en og fisk med os. Alexis Strawberry Water. Hello, darling. Hello, hello. Skal du også lige fiske en gang her? Det er da også hyggeligt. Bum. Ej, okay. Jeg har allerede fejlet 2 gange. Nå, jeg vil lige fange resten, og så vil jeg vende tilbage. Hvad laver du? Når jeg har fået fisket de sidste her. Så ja, jeg vender tilbage. Oh my god, jeg kan slet ikke fange. Så jeg vender tilbage, når jeg har fanget dem. Oh my god, jeg er færdig, yay. Oh my god, nu skal vi til Kap Vest Fiskerlandsby. Og så bliver vi færdige med vores fiskemission. Selvom vi får en til fiske, halløjse, men altså, ja ja. Men pointen er, at vi nærmer os at blive færdige, og vi får lidt XP nu. Så det gør det jo godt. Det kan jeg godt sige jer. Så for søren da. Nå, halløj. Nå, lad os se. Okay, yes. Moreland Monster, har du hørt om det? Lyt til mig, så skal jeg fortælle dig alt om det. Legenden om Moreland Monster har eksisteret i over 100 år. Et monster så stort som en havval, som i ny og næ viser sig ved Morelandkysten. Men det er ikke en valg en, tro mig. Den skinner som sølv og puster aldrig luft ud. Jeg har selv set den og faldt ud af min båd af frygt. Så ud og fange Moreland Monster ind, at du er klar til en el gammel monster nu. Halv ligger gik op, det bliver ikke let. Oh my god. Yay. Lad os så til Moreland og fange den her halvøse fisk. Og nu mener jeg, at man får en opgave i Moreland. Altså, hvor hjerteopgaven er der. Ej, hallo. Nu prøver jeg lige at komme derhen igen. Den vil have mig op på båden og fiske. Nå. Vi kom derop, det var jo super. Lad os se, om vi kan fange den her. Jeg kan godt lide, at de ikke ser noget til, at jeg hopper på deres båd nu, men jeg må ikke komme op på den før. Men altså, lad dem om det. Lad os se, om vi kan fange det her monster. Jeg kommer selvfølgelig til at filme hele tiden, når jeg fanger det, for det skal filmes, at jeg fanger det her kæmpe monster. Lad os se, om vi stadig kan finde fisk. Vi har været lidt dårlige til fisk på tiden, men lad os se, om vi kan fange den her i første forsøg. Det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne fange den. Så lad os se. Nej, okay, vi har den. Vi skal nok få fat i den. Vi har været virkelig dårlige til fisk, og jeg håber virkelig bare, at vi kan blive bedre, fordi... Lad os være ærlige, jeg har ikke været særlig god. Okay, kan vi komme lidt tættere på? Okay, det kunne vi godt. Okay, for jeg har været dårlig til fisk, og den her, den er måske også bare lidt svær, kan jeg godt fornemme. Men jeg har virkelig været dårlig til fisk ved tiden, synes jeg. Jeg synes i hvert fald, at jeg er dårlig til at fange den. For til starten, så var det bare mega på, og ja, jeg tror lidt, jeg har mistet motivationen til at fange fisk. Det er ikke så godt, men ej, hallo, okay. Vi har den nu, vi skal trykke hurtigt. Vi skal ikke være så langsomt op. Ej, det var for tidligt. Okay, jeg har den. Når den begynder at rykke sig, så har jeg den. Okay, kom så. Ej, det, man skal virkelig være hurtigt. Okay, vi har den nu. Kom så. Jeg tager den også bevæger rundt. Prøv at se, så musen den rykker sig jo. Okay, kom så. Bevæg dig. Jeg har dig. I got your back. Jeg fanger dig. Kom nu. Kom nu, fisk. Kom frem. Jeg vil fange dig. Og bum. Yes! Sådan skal det gøres, så lad os komme tilbage til Kap Vest Fiskerlandsby og aflevere vores kæmpe fisk, som vi har fanget. Way! Lad os se en gang her. Er det sandt, fanget det Moreland Monster? Wow, Anna, det er mig her med en stor ære at tildele Jovik medaljen af 3. grad bært med stolthed. Og må hellerne fiske altid tilsmile dig. Ej, så er vi her. Lad os håbe, vi ikke skal helt ud til marken. Okay, lad os se. Okay, det er lige herude, og det er også dejligt tæt på godt. Så kan vi overskyde, fordi jeg kan virkelig ikke magte at skrue helt ud på abermarkerne. Så havde jeg altså ikke gjort det, venner, fordi... det kan jeg altså ikke lige magte mere. Lad os se, hvor meget vi mangler. Okay, vi bliver ikke færdige i dag, men vi bliver nok færdige i morgen. Så det er jo altid godt, at vi så bliver færdige, ikke? Og så har vi bare meget mere endnu. Yes, nå. Men som altid, så har vi 2 chancer til fail. Og ellers så... oh my god, jeg kiggede lige på mobilen, det var ikke så godt. Men alligevel fangede dem. Og så vil jeg filme resten... eller så vil jeg ikke filme, så vil jeg fange resten selv, hvis jeg failer 2 gange, som altid. Men lad os se, om vi kan fange de her fisk, der kommer... Vi har allerede fanget en, så det er jo godt. Og fisk, er du sød og måske komme frem på en eller anden måde? Jeg vil blive mere glad, hvis du gad det. Tak skal du have. Det sætter jeg faktisk pris på, at du gjorde for mig. Kommer du lige igen, så vil jeg blive mega glad. Okay, kom så fisk. Vi har dig. Kom nu. Okay, op. Bum. Nej, okay, en fejl der. Okay, så har vi den nu. Kom så. Og bum.
Nej, okay, jeg vil lige fange resten selv, og så vil jeg vende tilbage, når jeg har fanget de sidste tre lækre fisk. Så ja, vi ses lige om lidt. Hey, så er vi færdige med den. Så det er jo godt. Så nu vil jeg lige få godkendt missionen, og så vil jeg smutte hen herover, og så skal vi også fiske der. Så det er jo super, så vi ses egentlig bare, når jeg er derovre, når vi selvfølgelig har fået XP'en. Og vi ser mega professionelle ud, for nu har vi også fået skoene. Så vi ser bare mega godt ud, hvis jeg så skal sige. Så vi har som altid, så har vi kun nogle få chancer til at fange de her fisk. Vi har to chancer. Hvis vi falder, jamen så er det trist. Og nu kørte bunden jo forbi, så lad os håbe, at det lige fik skubbet dem op, så vi rigtig kan fange de her fisk på ingen tid. Man kan i hvert fald have lov at håbe, at vi kan. Men lad os se. Kom så fisk. Vi er klar til at fange jer. Bum. Nej, okay. Kom nu fisk. Vær ikke generet. Jeg lover jer, vi gør jer ikke noget. Det lover jeg jer. Kom så. Kom så. Jeg ved, I kan. Og bum. Yes. Der fanger en. Vi må kun fange en gang mere. Så vi skal se, om vi kan fange resten. Det kunne være lidt fedt, hvis vi kunne det. Det håber jeg. Og bum. Ej, okay. Nå, jeg vil lige fange resten, og så vender jeg tilbage, når jeg har fanget dem. Yes, så fik vi fanget sidste fisk. Lad os komme hen til ham. Og så mangler vi kun hjertet op igen hos Jamie i Halmo, eller i New Hill Crest. Så det er super, men lad os lige starte med at få XP for at have fisket. Så ja, vi ses, når jeg er derovre. Sådan der. Nu er vi der næsten. Kom så, kom så. Lidt mere hest. Kom nu, du kan godt. I believe you. Sådan der. Meget, meget bedre. Sådan der. Super, så nu vil jeg smutte hen til Jamie i New Quest, hvor vi skal lave sidste. Enten så skal vi give mælk ud, eller så skal vi samle mælk ind. Så det er jo super. Men ja, lad os komme derhen, og så ses vi, når jeg er der. Så, okay. Så er vi ved at være her. Lad os se. Mælkemand. Okay, så vi skal give mælk ud i dag. Og jeg tjekkede, og det virker til, at vi bliver færdige i morgen. Så det bliver fedt at være færdig med den her i morgen. Og fiskeopgaven i halvøjse i morgen. Så håber jeg bare, at den jeg bliver færdig med den i fiskehalvøjse for evigt. Jeg tvivler, men man kan have lov at håbe, ikke sandt? Vi er simpelthen færdige for i dag. Jeg synes, vi har klaret det mega godt, hvis jeg selv kan sige det. Og det skal jeg faktisk. Sådan der. Nå. Ja, lad os se. Ja, vi bliver færdige i morgen, men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, for at I gør så med. Husk, like og subscribe, og så ses vi egentlig bare i næste video. Hej hej!